Du skal huske at drikke, du skal huske at drikke rigtig meget vand, det ved du godt, ikke? Du skal... Nej. Fuck dum. Jeg skal faktisk lige ud og have noget vand. Du skynder. Jeg drikker sådan 5 flasker i dag. Du skynder. Okay! Ej. Så tæt på at score, så var den... Ej. Ej, det mener du ikke. Hallo! Kom lige ind i spillet. Ej, så kører den kræfter med 9 mig, mand. Ej, noget. Ja. Wow. Nej! Kommer jeg over til dig? Jeg prøver. Hvis jeg ikke har noget... Perfekt. Hvis jeg har noget boost... Ja, det vil han så skal gøre. Hvis jeg har noget boost, okay? Nej. Luder, mand. Prøv at lægge den ind over. Jeg prøver. Nej! Var det tæt på, det der? Den skulle være ind over, den der. Det skulle den være. Det er perfekt. Til mig. Til mig. Nå. Ej, Nej! What the... Og jeg prøver at finde ham, at jeg fucking gør det. Åh! Oh! Nej! Hvor det ærgerligt. Nej, prøv lige, du går ind! Jeg svær. Det er sygt klamt, det er ikke svært. Det er ikke engang sjovt det her med, det er fucking lort. Du rører den ikke, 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 du... Hvad var det der? Han kommer to. Du rører den ikke, du rører den ikke, du rører den ikke, ej. Ej, fuck. Tak. Du rører den ikke! Ah. Du rører den ikke, du rører den ikke! Jeg gider ikke, fuck det, jeg mener det helt seriøst, jeg gider ikke at spille mere! Jeg mener det helt seriøst, hvad er det der for noget pis? Jeg siger til dig, du skal røve. Hold kæft, jeg er mange. Nej! Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Fuck! Wow, ej. Du skal tage den her, Frederik! Wow! Nej! Hvor er du uheldig, det der. Man, nej, hvor er det slemt. Bedre, ej. Jeg kunne godt hoppe ind i det. Ja, prøv at se det der, mand. Hvor tæt på du var. Starte! Bas! Spil ud af fuck! Ja, du scorer på den der. Skide godt. Nej, Polly, må jeg score, Polly? Ej. Yes! Kan du lære det, mand? Det kan jeg godt undre. Kan du fucking lære det, man kan så hvordan det føles. Jeg scorer, nej. Jeg scorer, Polly. Ej. Jeg kan da ramme der. Jeg ved jeg sgu da ikke, mand. Du ramte hårdt, ikke? Overhovedet ikke, mand. Nej. Wow. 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 Ej. Wow. Åh, snydt! Godt lige, det synes de her, altså vi hacker. Jeg tror bare vi er gode jo. Jeg kan også Polly. Nej, hvor er jeg så ramt den der, mand, der var fucking stilet. Bare tag helt lortet, nej. Er du bare efter, bro? Boom! Kom så, bagover. Det kan jeg se, jeg bliver skubbet til. Pis! Nej. Wow. Okay, nu skal jeg så herover. Så fortæl mig, hvor du er, bro. Nej! Hvor du er, bro. Lad den køre! Du gør det! Yes! Dårlig, Oliver. 4 mål, du tager. Ja. Det er det værste ved det hele. Wow! Du gør det ikke! Ej. Åh ja! Hvad skal der ske? LOL! Den kører! Oh my god! Jeg ved godt, jeg vil score den der, ikke? Du kunne nej, hvor er det slemt det der! Jeg prøver lige at have 3 mål, kan du vide fucking hvorfor? Fordi 2 af mig fucking mine, ja. Nok det er så noget det der spil, for du tager min fucking mål! Ej! Jeg står og venter! Hvad skal der ske? The fuck? Den skød mig ind. Jeg kører.
fuck dig, nu scorer jeg. Fuck det der. Hvor er det fucking ulækkert, mand. Ej. Nej, seriøst. Nej! Det er kræftet med en gang! Ej. Ej. Åh! Nej! Hvad fuck? Pick! Ej, hacks. How the fuck hack in this game? I want that. Ej. Fuck ej! Ej. Hvad fuck? Skyder du den bare helvedes til. Nej, jeg scorer. Nej! Pick! Ej. Pick! Hvad er det for pick? Ej. Oliver, du kan ikke gøre noget. Ej, jeg fik lidt bolden væk. Nej, hvor er det klart! Ej. Ej. Nej, nej, jeg blev skubbet ud af. Oh my god. Kom så, Polly. Vi skal lige score sidste gang. Kom så, Polly. Vi skal score sidste gang. Kom så, Polly. Score sidste gang. Kom så. Kom så. Kom så, Polly! Pæk! Ej, hvor. Ej. Hvor er det klart! Ej, hvor. Jeg er ikke mere. Nej. Nej! Hvad? Skruer på den der? Skruer! Ja! Hvor er det stærkt! Jeg kommer til at ryge en smøg i dag. Nej! Jeg har lige holdt mig 11 dage, dude. Ja. Så er det fint nok. Nej, jeg er ikke, så kommer du tilbage, så... Nej, hvad snakker du om? Hvorfor du? Få en kraft. Dør du. Ja, så må jeg gøre det. Den er derovre af. Kom så. Oh shit. Kom ind Kom så, over mor. nu. Jeg var så ikke lige forberedt. Åh! Stem på det! Hej. Juggle. The struggle is ruggle. Hej. Struggle, struggle, doggle. Nej. Bucket the bucket away. Nej. No! Oh! Pick! Ej, nå, hvor det heldige, mand. Ej. Board! Hvem har sagt, at du nogensinde skulle røre en bold der? Jeg har sagt, at du ikke skulle røre den. Ej. Sagde du ikke noget? Efter du rørte ved den. Ej, what? Ja, du rørte ved den hele tiden. Jeg fik et der epic save. What? For hvad? Så mig der smadrede i ham. Ej! Der rammer jeg nu bare. Fuck. Hvad laver du, Polly? Polly? Nej! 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 Ej! Væk! Ej! Nej! Jeg skubber dig op i bolden! Ej! Min Polly. Hey! Oliver for helvede! Fuck os! Ej! Jeg kører. Ja, det gør jeg bare. Nej! Yes! Eller hvad? Ej, hvor er I lort, mand! Ej! Nej! I won. Polly. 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 Stay away! Nej, det gjorde du bare ikke. Ja! Hold den væk! Hold den væk! Hold den væk! Nej, hvad laver jeg? Laver du? Det var min bold. Det er min skyld. Hvad snakker du om? Hvad rører du så? Fordi jeg har prøvet at gå... Nej! Hvad er det der? Hvad er det der? Hvad fuck var det der? Hvordan kunne du skubbe den der? Wow. And he can. Ej. Wow. Ej. Fucking lort, det spil. Hvad lort, mand? Ja, hvem var der gjorde det der, var? Luder. Nej. Kun mig. Kun mig. Ej,
100% tyngde i stemmen. Kun mig mod. Ej. Ej. Fuck, det var tæt på det der. I røven! Nej, hvad laver du? Mit barn. Ej. Nej! I know I can treat you better than you can. Give me a sign, take my hand, we'll be fine. Promise I'll never Know about something, yeah. Skal jeg køre? Alright. Ej! Can treat you better than he can. Oops. Nej! Ja. Nej. Gå væk. Nej! Jeg kommer ned nu. For ja! Nej! Nej! Oh my god. Det er sygt godt reddet den der. Hvad fuck? Vi skal bare score noget, og sådan er det. Nej. Kom så ned med den. Hvad fuck var det?